Jeg vil i den her video vise, hvordan I har mulighed for at få jeres Oracle farver ind i Illustrator. Det er sådan, at under normale omstændigheder, så går man jo heroppe i Windows, ned under Extensions, og der har vi jo så selvfølgelig vores Pantone-farver, hvis vi har abonnement til det. Og selvfølgelig en lille hurtig funktion, det er selvfølgelig, at man kan lave sin egen lille hurtig palette, og nede i den her palette, der har man mulighed for at downloade det som et foto. Så har man mulighed for at sende til sine kunder, hvorfor nogle farver deres logo er lavet i, selvfølgelig Pantone, RGB og hex farver. Men vi har også mulighed for, når vi sætter arbejder med vores logo i Illustrator, og selvfølgelig også i CorelDRAW og andre funktioner, eller programmer, at vi har mulighed for at lave det her om til en foliefarve. Og den måde, vi gør det på, det er inde under vores farvepaletter, eller vores swatch libraries, alt efter hvad det hedder. Der kan I se hernede, der har jeg lige nu en 751, og der har jeg mulighed for at få alle mine foliefarver ind, som jeg ønsker. Måden, som I gør det på, det er, at I går ned under anden bibliotek. Så får man en pakket zip-fil for os, og så har vi alle vores farver her. Så hvis vi nu arbejder med 751, den lå der i forvejen, men for eksempel 651-farven, jamen så importerer vi det her farvebibliotek til vores Illustrator. Og nu kan vi se, nu har vi 751, og vi har den anden, og grund til, at der lige står 070, og det kun er sort, det er jo fordi, det er måden, som vi søger i vores farve på. Så vores foliefarve, den farve har vi så mulighed for at give vores logo i Illustrator. Så næste gang vi åbner et logo, nu tager vi bare lige den her sorte her, og så vil vi jo normalt trykke her, så i stedet for at den vil ligge i en blandet sort, altså en smykfarve, det er jo sikkert optimalt, hvis vi skal lave en eller anden tryksag, men hvis vi skal lave et skilt, så vil det, eller skære det til en bilreklame, så ville det jo være meget lækkert, at den lå i den sorte farve, så vi næste gang bare skulle trykke på den, og så kunne vi se, at det var en 751 farve, vi har brugt, eller det var en 651, og vi tager den lige igen, Windows, Swatch Libraries. Nu kan I se, at jeg har 2 farvebiblioteker liggende hernede. Jeg kan gå ned, og så kan jeg tage mine andre biblioteker, og det kunne for eksempel være 551, eller alle de andre. Det er jo selvfølgelig bare at hive alle sammen ind, som man ønsker. Der er Matte Glossy, så dem nøgler vi bare lige ind. Nu har vi dem liggende her også, så når vi for eksempel sidder og laver en bilreklame eller et eller andet, og vi har en tegning ind i bilen, jamen så har vi nu mulighed for at putte den farve på, så vi har mulighed for at se det til næste gang, vi skal skære noget folie. En hurtig introduktion af, hvordan I får jeres foliefarver ind i Illustrator.